女士们、先生们、朋友们，大家上午好。Guten Tag, meine Herren. I made a menu in Chinese and some radio guide for word for it. So I said like 20, 30 words in Chinese. Đi了。你看那个一里呀，拍的拍，你给他要了，Laura og Nikolaj, som var her til at besøge os. Jeg skal sige, at Laura skar selv sit ved, og jeg har så skåret ad. Hvad siger du til, Lyngvig? Well, we got all ups and downs. Jeg vil lige sige til amerikanerne. Okay. De fleste de har vist bare ups. Det er kun mig, der har down. Jeg må have Down-syndrom. Vi har lavet de sidste detaljer op i toppen, så den bliver sammen. Say hello to Denmark in Chinese. Washing. Det kører sgu for os, Lyngby. Ja. Ni hao. Ni hao. Og lige lidt tættere på her med ansigtet. Med vand er du kommet, til vand skal du blive. Det der står Søren og Danmark. Ja, bare. Ja. Er du glad for det over? Jeg er glad for det over. Nu skal jeg med steg. Er du godt klar over, at du vandt din pris? Alle vandt min pris. Ingen taber i Kina, og ingen taber ansigt. Det er det gode ved Kina. Ja.